Alexander, kan du finde katten? Ja, der var den. Kan du finde zebraen? Hvor er zebraen henne? Hov. Hvor er zebraen henne? Må jeg høre, kan du finde zebraen? Ja, den er nemlig helt nede i bunden. Ja, det var godt fundet. Hvad med hesten? Hvor er hesten henne? Er den svær at finde? Der var den, det var flot.